On September 20th, 2012, all Khuddam in Denmark were invited to a blood drive. This event was supported by Hvidovre Hospital, which reserved the blood donation department with staff during the event. Vi har en special enhed her, som hedder Enhed for Donor, Hemoglobin og Jern, så vi tager os rigtig meget af bloddonorerne her. Khuddam over the world are always ready to serve the country they live in. This is a particular focus on blood donation because it saves lives. There were a total of 23 entries, some of which were first-time donors, while others were fixed donors and therefore could donate blood on the day. Hver gang man giver blod, så kommer der både røde blodlegemer og blodplader og plasma ud af det, så hver gang man giver blod, så hjælper man mindst 3 patienter. På indstiksstedet så bliver der desinficeret, og det er for at fjerne de bakterier, som vi har på huden. Hvis man ikke gør det, så kan man ved selve indstikket få bakterier med ind i selve blodåren, og der kan komme bakterier med ned i blodposen, og det vil vi gerne forhindre. Så der bliver spritet af, og Birgittes hænder bliver også spritet af inden. Og så bliver selve indstikket foretaget. Et lille prik. Sådan. Rigtig mange operationer kan kun foretages, fordi vi har blod i blodbanken, og mange patienter er afhængige af blod, af jævnlige blodtransfusioner for at overleve og for at have et godt liv. Det kan for eksempel være kræftpatienter og andre patienter med kroniske sygdomme. Så løber blodet ned i en lille prøvepose, som vi kalder det. Og det er det første blod, der kan være 50 ml i alt. Og fra den bliver selve blodprøverne taget. Og så bliver der lukket op ned til selve blodposen, som ligger på en vægt, og den vipper. Det er fordi, der er i selve blodposen er der et middel, som gør, at blodet ikke størkner. Det er antikoagulant, hedder det. Og der bliver blodet så blandet op. Indtil der er tappet 450 ml, så lukker klemmen, som er omkring selve slangen, den lukker af, og så bliver der ikke tappet mere. Bliver de jo tappet, som vi lige har set. Blodet bliver herfra så transporteret med specialuddannede chauffører ind til Rigshospitalet. På Rigshospitalet har de en fraktioneringsafdeling, hvor blodet bliver centrifugeret og delt i røde blodlegemer og i plasma, og der bliver også lavet blodplader. The event was documented by Hvidovre newspaper with the headlines, "Young Muslims want to make a difference." This initiative will continue in the future, and we expect that more Khuddam will participate next time.